Let's goodbye. Oh, it's goodbye. Hvad så, jeg? Hvad laver du? Jeg laver ikke noget. Du slår pisser på mit hus. Det gør jeg ikke, nej. Du pisser på mit hus, gør du? Det er ikke sandt. Jeg så en mand med en stor fed hand lige på min terrasse, og lige pisser på døren. Du bliver nødt til at holde ham, ikke? Hun skyder mig. Put de hænder op. Jeg har et haver. Det kan jeg godt, ja. Der er en chokodille på. Det er fordi, vi bor siger, at jeg skal holde dig. Nej. Ja, hvad du gør ved det? Ah! For satan! Stille! Hvorfor pisser du på mit hus? Det var en fejl, her. Det var da ikke en fejl. Jeg har ikke pisset på noget hus. Pisser på mit hus? Du har set forkert. Det er fordi, at du pisser på mit hus. Det har jeg jo ikke gjort. Ved du godt, hvem jeg er her? Nej. Hvem er du? Jeg hedder Cody _ Hansen. Det er min mor. Hvordan får man _ i sit navn? Det er noget, man skal tilkøbe sig. Hvad koster det? Jeg vil også gerne bede om. Det koster 3 varevogne fyldt med slik. Nu kommer min mor lige. Nu kommer Connie, ja. Der. Det er ham her! Jeg forstår altså ikke... Det er ham her, han har pisse på huset! Den er. Oh shit! Hvad fanden? Hold da! Så hvordan var det, at vi tænkte underscore til navn? Jeg afbryder lige hurtigt videoen for at fortælle jer om dagens sponsor, fordi den her video, den er betalt og sponsoreret af ingen andre end Raid Shadow Legends. Hvis du er en af de få mennesker, der ikke har hørt om Raid Shadow Legends før, hvilket lyder temmelig umuligt, så kort fortalt, så er Raid Shadow Legends altså et RPG-strategispil, hvor det handler om, at du skal klare nogle forskellige quests og opgaver for at opnå bedre loot til dine champions. Hvis du stadigvæk ikke er helt overbevist om Raid Shadow Legends, så her er der 3 grunde til, hvorfor du skal prøve Raid Shadow Legends i dag. Den første grund, det er, at spillet er helt gratis, og du kan få det på din PC og på din mobiltelefon. Så der er altså ingen undskyld, at du kan prøve det. Den anden grund, det er, at det er perfekt tidsfordriv. Så hvis du simpelthen tager meget transport som mig, og kører meget tog, så kan du lige putte Raid Shadow Legends på mobilen her, og lige tage på battles i toget eller i bussen på vej til skolen, på hjemme på skole eller lignende. Og nummer 3, det er altså, uanset hvor meget du har hørt om det her spil her, så er det altså et fedt spil. Ja, du burde helt klart prøve det. Det er helt gratis. Der er ikke nogen grund til ikke at prøve spillet. Og den her måned her, der har Raid også udgivet en helt ny faction, der hedder The Sylvan Watchers. Hvor der er nogle helt nye champions. På nogle elvere, nogle druider og andre mega seje champions. Og hvis det ikke var nok, så har Raid også sørget for, at der kommer en ny sæson af noget, der hedder Forge Pass. Hvor at med igennem passet her, der kan have mulighed for at få det mest powerful gear ind i spillet. Og en lille bonusinfo. Hvis du har Amazon Prime, så kan du få en hel masse gratis ting ind i spillet ved hjælp af Amazon Prime. Hvis du synes, det er spændende, så brug QR-koden, som står på skærmen, som er stået hele tiden. Eller tjek linksene i beskrivelsen ud. Ved hjælp af det her link her, eller QR-koden, så får du noget gratis loot. Og det her loot, det er altså over 200 kroner værd. Du får både en mega lækker champion og alt det her gratis loot. Jeg synes helt bestemt, du må prøve at tjekke Raid Shadow Legends ud. Tak til Raid for at sponsorere videoen. Og videre til videoen. Hej mor! Det må du undskylde, Connor. Det var det en, der ved for meget, det der. Hvis han går videre og fortæller, at jeg muligvis har fucket op, så kommer jeg mor til at skylde 3,8 millioner. Så jeg var nødt til at gøre det der. Jeg gider det, Connor. Jeg vil godt, det så mærkeligt ud. Men der er noget bag alt det her, Connor. Ja? Og jeg er så glad for, Connor, at du var der. Og du holdt ham, Connor. Tak for det, Connor. Ja. Han sagde, at han hed Cody _ Hansen. Yes. Hvordan får man _ i sit navn? Det ved jeg fandme ikke, Connor. Det er sådan, at min mor er pittefugl. Hey. Hej. Hej. Er det dig, der har sendt en opkald til politiet? Hej alle sammen. Hey. Hvorfor kommer I nu? Jeg har lige skrevet ikke til kom. Jeg har løst problemet med ham, der tissede. Har du slået mig ihjel? Jeg har ikke gjort noget. Jeg stod og snakkede med ham lige før, ikke? Og bup, så faldt han bare op. Det var helt mærkeligt. Han faldt bare op sådan... Og blip, hvor blip. Er han nu? Altså, det kan ikke være så svært. Det kan ikke være svært at svare på spørgsmålet. Hvor er manden henne? Jeg så ham på nylig. Hvad er det, du har på trøjen? Det er blod. Det er blod, simpelthen. Ja, han faldt jo op! Godt. Ryggen til, kammeren. Nej, jeg har ikke gjort ryggen noget! Ryggen til, siger jeg til dig! Hvorfor det? Fordi du skal med også en tur på stationen. Ryggen til! Så finder jeg aldrig, hvor han er henne. Han er i huset. Skal du høre her, kl. 21.49 er du anholdt og sigtet for mistanke om manddrab. Du er ikke pligt til at udtale, så vil du ret til en advokat. Yes! Bliv sikker, så kan og vil forekomme på stationen. Skal ned til en afhøring, nu skal vi finde ud af, hvad fanden der er sket der, ikke? Okay. Har du nøglen til det hus der? Ja. Okay, hvilken lomme ligger det i? Der er åbent over.
Nå, det er fint. Kommer lige en patruljevogn engang. Okidoki! Ja, det jeg sagde det, han var lige der! Ud! Kun han ud! Han hedder Cody underscore Hansen. Han dør. Hej! Det er sådan, at han gør. Og du må jo gerne trække vejret. Tjek lige her. Connor, træk vejret for helvede. Gør jeg så snart vel? Jeg skulle stå stille! Du skulle stå stille, du skulle gå op. Så, også hey! Han har GoPro på jo! Thomas, jeg har bollet i morgen! Hallo, Thomas! Læg Thomas, jeg har bollet i morgen! Megafon! Læg den, megafon! Læg den! Læg den! Nå, okay. Der er min mor! Hej, mor! Hallo? Mor, jeg er alhold! Glædelig jordag her! Tak, tak! Jeg er død! Hej! Hallo, hallo! Jeg glemte mig ligesom! Jeg har løst min kommer. Jamen, jeg glemte mig. Jeg skal også ud af bilen, ikke? Jeg har en, ja. Kan man tage? Gå væk fra politibilen. Tag ham, tag ham, tag ham! Rolig nu, nu bøjer. Det er jordag, vi hygger os, og du er pissegrim. Ja, og du var ved at sjemrulle politimotorcykel her tidligere. Og ved I, hvad det vilde er? Jeg havde fucking dikkel på mig der. Men jeg kan komme fri. Det var ikke bare, der gjorde det. Godt. Nej, du åbner op for den politimen nu. Åbner op for den politimen, Bernard. Ja, så må du siger! Ja, så må du siger! Ja, så må du siger! Jeg skal ud, jeg skal ud! Sæt dig på knæ her! Sæt dig på knæ! Du får ham ud nu! Åbner på politimen, så vi kan køre den bil her nu! I bliver nødt til at flytte jer, hvis jeg skal tage ham ud, okay? Jeg skal gøre noget nu her. Jeg er nødt til at flytte jer, hvis jeg skal have ham ud, okay? Og jeg skal have en BM, jeg hånden af BM, Thomas. BM, please. For min strips, for du tager det nu her. Du tager det nu her. Please. Så går du ind i huset nu her. Du går over i huset over her. Yes. Og hvis du begynder at bevæge dig om her på den vej herover. Godt. Godt. Connor, vi skal væk herfra nu, Connor. Vi skal væk. Vi skal Cody med. Nej, det skal vi ikke, Connor. Se, om han ligger død derinde. Det var der skød ham væk, Connor. Ja ja. Hvem er der her? Du låser ham ind derinde. Låser ham ind. Gå ind og få lov til at han ikke kommer ud. Og så kan du ikke kan komme ud. Yes. Hej, helt den her. Hej, hej, Thomas. Det var hyggeligt. Du må gøre igen en anden gang. Det er så på noget sjovt chat. Det er så på noget sjovt. Kom op med hende. Kom op med hende. What kom. The fuck? Nej, han er nå på knæene. Kom ned. Ja, nej, han er en af dem. Han er ikke en af dem. Det er kongeret. Han er der er to panser inde i bygningen. Jeg tror jeg skal væk. Og der er to panser inde i bygningen, bro. Der er to panser inde i deres hus. Hvis jeg tager Connie, så er det ikke her. Kom over til bilen. Kom til bilen. Hej! Hvad gør du så, hva'? Nu er du fanget, hva'? Nej, jeg aldrig er fanget. Nu afleverer du den her, hva'? Fanget. Hej, hej! Tak. What's up? Er det jeres bil, den grønne? Er det rømme bilen? Er det jeres bil, den grønne? Ja, det er det. Må jeg få en tur i den? Er det min? Ja, det er det. Nej, men er det monteret til sultanen? Hvorfor har du cykelhjelm på? Det føles, jeg kører galt. Hej, Conrad. Hey, yo, what the flip? Hej, vi skal lige snakke sammen, så du får lige på håndpasset. Ja, jeg er lige gang med at skifte dæk, kan du se, så du må lige bære pause, ikke også? Er du mekaniker, eller hvad? Ja, du skal lige holde, jeg er næsten halvvejs med at skifte dæk, men du skal lige spære stedet, kammerat. Ja, jeg passer fuldstændig. Jamen, der er lige... Hvorfor har I våben med? Du sagde, hey. Fordi at du har gjort noget meget som Conrad. Altså, det var ikke mig, det var Connie, fandt i hovedet. Det sagde hun selv. Okay. Men... Læg den skydepistol væk, og det er omgående! Så godt, jeg er glad, altså. Godt nok. Jeg er næsten formskiftet, ikke? Bare rullet langt. Conrad, du har ikke gjort noget. Det sagde du selv, jo. Kom nu her. Hvornår har du nukket også anholdt mig, uden at jeg har gjort noget? Du skal bare lige ned og snakke med 03, jo. Du ved, hvad du er med.
Du er så tynd, du kan løbe så hurtigt, men det er ikke fair. Hold kæft. Så kan jeg gemme vejen. Ja, ja. Jeg følger bare efter dig, jo. Au! Vi vil bare snakke med dig. Vi skal ikke løbe. Stop så. Ah, din dumme. Det er det modtaget, vi jagter ham ned ved Megamall. Oh my god, sådan noget. Fucking ondt. Hvorfor har jeg stået med din fucking down? Tak, Lom. Nu er han en hooligan, mand. Hvad fanden? Det er kraftigt med nabe, jeg. Nej, jeg er lige så fast, mand. Hvad så? Tag din bil, bare. Tag din bil. Hvad så? Tag din bil igen. Ja, vi glæder. Nej, det gør det ikke, det der. Skider han lige på os. Skider man lige på os. Jeg er bevæbnet! Ja, nej! Jeg er bevæbnet, jeg har stået for pik. Nej, du skal ikke slå ham. Du skal ikke slå ham. Nå her, du får lige se den en gang. Nå, du kan bare følge med her. Hej. Skal vi bare smide ham ind i en celle til dig? Nej, men hvor lang tid skal han stå der? Bare indtil du kommer, eller hvad? Bare en måned siden, eller? Okay, så i 24 timer nok. Du. Hej. Ja, kom. Han skal bare ind i den lille celle. Nej, du skal ind. Skal du ind med, jeg belaver i? Det. Du skal også med ind. Tak. Det er altså, hvad mener du? Gå ind med dig. Går du ind? Hvad laver I? Du skal gå ind, gå ind. Jeg kan ikke gå væk, I så i vejen. Nej, vi gør ikke. Gå ind. Kom så. Jeg kan ikke komme ind. Men nej, nej, nej. Yes, det var. Ja, du sidder på anden. Løb nu ind, hvor I løb dig til. Sønd, mand. Bliv her. Au. Idiot. Hvad kom? Nej. Se den lille kattekilling. Nej, hvor er den søde. Nå, du får ham her 23. Vi ses. Tak. Du skal stoppe med at fatte mig hele tiden. Det er så irriterende. Giv dig slip. Se den lille fange, jeg har. Nej, hvor er han søde. Han har cykel hjem på, så han er klar til at bolde din mor. Det ringer mig. Det er lige meget. Se den lille kattekilling. Jamen, hvor hånden er der, hvad? Din botnak. Rigtig med dig, mand. Altså, det er så irriterende. Stig stille. Connor, hold op. Gå ind. Gå ind. Hvad får I ud af det? Gå ind. Gå ind. Der er ikke noget våben. Jeg står helt stille i mig selv. Ja, det er fint. Du er et våben i dig selv, altså. Gå nu ind! For... Connor, lad nu være. Hej! Stop ham! Stop ham! Stop! Pis! Stop, Conrad. Ellers hvad? Hjælp mig ikke. Må jeg fængsel? Ja. Hjælp mig. Nej! Pis. Hvad laver du her? Stop ham! Ej, for helvede, mand. Kan du ikke bare rykke mod den dør der, eller hvad den er, tror jeg? Okay, min tur an det der. Nå, kom du med. Hej, hej. Ud. Ud.
Kun nu ind med jer, din fede smed. Ind! Hvor fanden er jeg? Gå nu ind i den fucking celle! Nej, så kan du. Gå ind. Gå nu ind! Nej, ind. Konrad. Ja, det er det. Jeg mener, det er tæsker dig seriøst med den stav her lige om lidt. Jeg får et flip. I mæven. Hvorfor gør du det? Lad det vust. Så er jeg inde. Ej, nej, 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 nej. Om der. Konrad, vi kommer til at hive dig ind til en afhøring. Konrad, lige nu der er du sigtet for medvirken til mor. Passer ikke. Det er rimelig alvorligt. Nej, nej, nej. Jeg så synes, du skal til at tage dig sammen nu. Nu? Hej, Bob. Bob, jeg har ikke gjort noget her. Jeg har fået en ny ven i dag. En, du har efterlyst. Han hedder Modi. Og... ja. Konrad, jeg kommer ind nu, og så giver jeg dig på onion på, og så kommer ind i det afhøringslokale. Han er nede okay. Her i cellerne. Din... lige før jeg bare dropper den sagsmænding her. Hvis du tager plads over stolen. Yes. Hvad fanden er den? Ja, den derovre. Til venstre. Okay. Alba, hvis du kan høre mig, kan du så ikke lige give et tegn, hvis det er, at du går i gang med optagen nu? Alba, hvis du kan høre mig, så har jeg haft samleje med din mor. Vi har fundet noget videomateriale på Cody. Som vi fandt ud nede ved, ved huset, du var ved. Ja. Ja. Huset, ja. Ja. Du ved, der hvor du blev sluppet fri af din adoptivmor, ikke? Ja. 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 Konrad, forstår du alvoren i det her? Ja. Ja. Ej, nej, nej, nej. Jeg kender ikke. Ikke gjort det. Uskyldig. Konrad, på videomaterialet ser vi dig putte Cody i strips. Og lidt efter, så bliver han skudt af... Det er fordi, at han pissede... Hør nu, hvad jeg siger. Nej, mig først! Fordi, det er fordi, han tissede på mit hus! Ja, det fik jeg godt med det flotte opkald, du lagde til vores alarmcentral. Ja. Ja. Konrad, på videomaterialet, der ser vi så, at din mor, eller adoptivmor, Connie, skyder ham lidt efter i hovedet med en pistol. Det kan jeg simpelthen... Det kan jeg ikke... hvor er det sådan, det var? Jeg husker så meget, han faldt ned. Lige nu, der er du medvirken til hvorfor mor. Hvorfor det? Fordi du putter med strips over og mister det her. Han var inde på min grund og pisser på mit hus. Men du har dræbt en person. Jeg har ikke dræbt nogen, jeg snakker den her videre med en ham. Mand går ind på din grund og pisser, ring til politiet. Det gjorde jeg også! Men du slår ham aldrig nogen... Bagandangstarve. Konrad, du skal vide, at her kl. 22.34, du er selvfølgelig sigtet og anholdt for medvirken til mor. Du er ikke pligt til at selvfølgelig ret til en advokat. Det er ret til advokat, så. Ja, det er fint. Vi får en advokat ned. Alba, du kan advokaten. Bare stoppe optagelsen, den jeg behøver ikke med ud af ham her. Jeg vil gerne have retten til advokaten. Og så vil jeg gerne bede om to æggemadder og en med makrel. Og så vil jeg også gerne have en fiskefilet, og den skal være stegt i 3 minutter på hver side med høj varme. Og så kunne jeg også tænke mig noget remoulade. Men hvis det ikke var ovenpå, bare på siden af, så skal man selv putte ovenpå. Og så vil jeg også gerne tænke mig et lille bær med salt. Og så vil jeg også gerne have... kan I putte nogle af de der firkanter med smør ind i på siden af, så man kan selv bestemme med smør på? Hallo? Godt så. Konrad, har du noget med dit navn på? Okay. Sådan der. Det er lige før jeg overvejer at lade ham stå hernede i 20 minutter, Alba, så kan vi se, om han er mere koncentreret, når vi kommer tilbage. Her er der et nøjebød af din mor. Her er der Albas mor. Og her er der min mor. Det er Connie. Og så får du også lige hurtigt mit kørekort. Altså, nu visker du herovre. Slå du røven i sang også højt derovre, nej, visk med fuck dig, yeah, mand. Jeg råber højt nu. Visk. Fuck dig. Hallo, dig der er en sorte hue. Fuck dig, mand. Fuck dig! Og lige luk røven. Men han slog mig. Han kom. Jeg kommer ned til mit hus. Jeg har video. Der en mand jeg har, mit hallo, hus. Hør hvad jeg siger til dig. Hør nu lige hvad jeg siger til dig. Ja, vi har video af hvad der er sket. Jeg behøver ikke en historie på dig. Okay, så han kommer ned til huset, ikke? Hvor han allerede er. Og så pisser han på min dør. Så siger jeg, hvad fanden er der med dig? Så siger han, hvad mener du?
Altså, så siger jeg, put de hænder op, mæsler. Fordi jeg trækker hammeren frem, ikke? Fordi han er på min grund, ikke? Jeg skal beskytte mig selv. Jeg er bange for, at han lige pludselig kunne spise mig. Altså, han står og pisser min hoved der. Jeg ved ikke, om det er. Og så putter jeg slids på ham. Og så ringer jeg til politiet sådan lidt på nogle mange. Så jeg laver den der civilias på ham. Civilias anholdelsen. Og så ringer jeg til politiet, som du kan se. Og så ringer jeg til Kommi. Hun ringer til mig. Og så siger jeg, hej Kommi. Så siger hun, hej. Så siger jeg, hej mor. Så siger hun, hej. Så siger jeg, der er en mand, der pisser ud af huset. Og så havde jeg ringet til jer. Og så kom I ikke. Og så kom Connie kørende. Pff, skød ham. Og så stod jeg og kiggede på ham og sådan, nå. Og så ringede til jer igen og sagde, at det var løst. Tommy Heinz, som I kan se her, så er der 1, 2, 3, 4, 5 GPS'er for en time siden. 60 minutter en time siden. 6 GPS'er. Og en af dem var nede til havnen, og den anden var nede ved kanalerne. Og så har... Nå ja, det er helt glemt at sige! Jamen det er beskrevet, det jeg har skrevet af, det her er skrevet vigtigt. Hvor mødes vi? Hallo? Og så hun GPS'er for en time siden. Okay. Og så men det vil nu gerne snakke om. Men det er helt glemt at sige. Da vi lukkede ind i huset, Thomas, ikke? Mm. Så var der fire mennesker omme bag ved huset, der lige tog mig til en gissel, fordi jeg ville lave en prank på dem. Så hoppede ned i hovedet på dig. Men du nåede at komme ud, inden jeg nåede at komme ned. Der var fire mennesker bag ved huset med automatvåben. Og det var Connys venner. Og hvordan så, fanden kan du glemme at fortælle mig sådan noget pis der? Men det glemte jeg lige. Ja, det er jo rimelig fucking vigtigt, ikke? Ja, men nu kan jeg huske det. Og så ringede jeg til Connie, og sagde det. Og så sagde hun, at det var hendes venner, så bare roligt. Det var lige ham der, ja. Modi der, han var idiot, jo. Konrad, her er klokken 23.11, der går du fri. Her er klokken, og mange blev taget til fange. Ah, Konrad, det er vildt. Luk! Let's go, boys! Skal du ikke lære dine ting, eller hvad? Hvad har jeg? Åh, jeg er lockpicks! Idiot. Ej, what the f***? Okay, så smadrer jeg ham. Eller han har en hammer, mand. Hvorfor har han en hammer? Fuck, hvor griner han, mand. Er vi faktisk kommet fri? Afhøring.